En af appetizerne til generalforsamlingen i år var Endomondos produktpræsentation af GPS-tracking på mobiltelefonen. Teknologien vinder jo mere og mere indpas. Det at have GPS i mobilen om 3 år er ligesom, man bruger den som vækkeur eller har kamera i den i dag. Altså, det bliver helt standard. Altså, det fungerer jo sådan i vores program, at det virker på næsten alle GPS-telefoner. Man åbner bare telefonen, når man skal ud, åbner programmet, vælger sin sportsgren, og så trykker man på start. Så bliver det hele faktisk registreret i real time. Basis for vores service, det er sådan, det er den individuelle træningsværktøj. Men ovenpå det kommer så alt det her sociale. Det er dels, at man kan udfordre sine venner i, hvem sejler længst, eller hvem sejler hurtigst en bestemt distance. Så er det dels, at man kan følge dem live, bare når de er ude at træne til hverdag. Det her er en tur fra i går. En cykeltur. Men det er også, at man har muligheden for ligesom at prale af sine sejlaser ved at dele dem med sine venner på Facebook eller på Twitter. Gennemsnits tophastighed, kalorieforbrug og den slags ting. Det giver også lidt ekstra motivation, når man ved, at der er nogen, der sidder derhjemme og følger med. Altså, så tager man så måske lige lidt mere sammen, når man ved, at der er nogen, der sidder med på en kigger.